Per Holm, det var den landskamp nummer 2 mod Ungarn og nederlag nummer 2. Ja. Hvorfor det? Jamen, det er primært fordi, vi ikke slår kampen ihjel på det tidspunkt, hvor vi har kreeret masser af chancer, inden at de kommer foran. Så det er egentlig derfor. For de har jo bolden rigtig meget. Ja. Så. Og det vil vi rigtig gerne. Vi vil gerne styre og begivenhedernes gang, og det gjorde vi også langt hen ad vejen, og det skal vi altså lære, at så skal man bare ikke lukke læppen under en ned den anden. Det gjorde vi desværre, og så står man bagefter, at det er så surt, men jeg fokuserer på præstationen, og jeg fokuserer på, at vi skal bygge et hus og få det til. Og det er netop jo det, der er vigtigt at bygge fundament til, at de bliver bedre med alderen. Så resultatet er måske ikke helt så vigtigt, bortset fra lige nu, hvor du er stresset. Altså, resultatet, jeg og jeg ved også spillerne, synes det er pisse ærgerligt at tage. Ja. Og vi vil helst vinde, men vi har også en ambition om at vinde på en fed måde. Og jeg synes egentlig, vi spiller en fed gang fodbold i dag. Og at vi så ikke lige vinder, det må jeg så bebrejde med mig selv. Men jeg skal nok komme videre, og det er også helt for at spille. På den lange bane handler det om at skabe et hold vinder. Ja.